Shopguide-agtigt, men jeg kunne ikke gøre så meget uden Shopguide-delen, fordi jeg ikke har min computer. Alligevel vil jeg give en nogle små fifs og så videre til online shopping, eller i hvert fald på de her to hjemmesider, som det handler om i dag. Og det er nemlig Shein og Runway, fordi jeg har samarbejdet med dem. Og efterhånden vil jeg være virkelig lang tid siden, jeg har modtaget de her items. Så jeg tænker bare, at vi lige starter fra en ende af, og jeg har hængt lidt ekstra sådan. Først det her, det har ikke noget med det at gøre. Skulle da glemt at tænde min lampe for saten. Okay, super. Det bliver bedre eller værre. Så det allerførste, vi hiver frem, det er de her bukser. Kan I se? Med sådan to lækre striber ned siden. Det er sådan joggers. Og jeg synes, at de her de er mega lækre. Det er ikke lige sådan, du er sådan en fashion killer, når du har dem på. Men de er ret fede, og sådan, de er sådan meget moderne, samtidig med, at de er virkelig, virkelig, virkelig comfy at have på. Og så har de sådan en slis hernede i enden, hvis I kan se. Så det næste, jeg har modtaget, det har jeg faktisk set i min How to Style velour. Og det er de her sorte velour bukser. Velour bukser, venner. Jeg synes, at de er mega lækre, men de er dog virkelig store til mig og kan godt virke sådan en smule klovnet, når jeg har dem på. Men i hvert fald, så har de sådan en hvid stribe hernede i enden, og så binder man en sløjfe. Og så er de sådan ret store, lidt kulot-agtige, men mere hvide bukser, fordi de er ret lange til mig. Havde de bare været lidt smallere. Så er vi nået til næste item, som er denne her grønne hoodie, sådan lidt khaki-grøn. Den er sådan virkelig perfekt, den er nemlig sådan tynd. Samtidig med, at din hoodie sådan passer bare perfekt ud over en t-shirt eller sådan noget. Så hvis I mangler en god, basic og billig hoodie, måske tænke den ud. Den sidste ting, jeg har modtaget, det er denne her korperjakke, som er mega fed. Men jeg har faktisk sat den til salg nu, fordi at jeg ikke bruger den nok. Og det er simpelthen på grund af det her, der om bagpå. Og der så God Save the Queen. Og printer bare ikke så meget mig. Sidder mega godt, fedt og sindssygt godt, synes jeg. Ja, det var faktisk alle de items, jeg har modtaget ved de her to hjemmesider. Og jeg er virkelig glad for dem alle sammen. Men som sagt er det helt vildt lang tid, siden jeg bestilte dem. Så det er ikke noget, jeg bruger virkelig meget her for tiden. Så vil jeg nå til online shopping guiden her. Når det er sådan en kinesisk hjemmeside, så er det lidt sværere at sådan finde ud af størrelser og så videre. Så det tænker jeg bare, at vi hopper ind i. Så nu er vi gået ind på Sheins hjemmeside, som er der, hvor to af de her er fra. Og jeg synes egentlig, at deres hjemmeside er mega godt opbygget, fordi her øverst kan I se, der er altså nogle deals og alt muligt. Og så hernede, så kommer der en masse produkter. Det der er med de her to hjemmesider, det er, at det er rigtig godt at bestille en størrelse større, end man plejer at bruge. For eksempel har jeg købt den her i medium, og denne her, den tror jeg også, jeg bestiller i medium. Så herude i siden, så er der så alle de her ting, der er home, og der er trends, og der er alt det der, som der er på en normal hjemmeside. Men det fede ved de her to hjemmesider, det er, at de sætter sådan trends ind. Så for eksempel sådan noget med ruffles and frills, det er jo sådan meget moderne og især meget sommerligt. Og for eksempel også sådan nogle trends som 90'er stil og sådan noget, det synes jeg også er ret fedt. Og jeg må da være helt ærlig, fordi jeg vil godt være ærlig i sponsoreret videoer med, at det ikke alt deres tøj, jeg synes er fedt. Og det er rigtig meget af deres tøj, jeg ikke kan lide, og det er jeg helt ærlig med. Og sådan. Og det er rigtig meget, som bare overhovedet ikke er min stil. Men hvis man kigger rigtig godt efter, så tror jeg virkelig, at de her to hjemmesider, der er noget for alle smag. Der er både meget feminin sådan med ruffles og det, som vi lige har set, så er der sådan noget her, for eksempel sådan noget. Sådan band t-shirts og så videre, og så er der også alt muligt crazy med vandmeloner og farver. Jo, de har faktisk også lookbooks, det er faktisk mega fedt. Så vi går ind på Runway. Runways hjemmeside, den lignede også en smule faktisk, og de har nemlig også noget her trending. Hvilket er mega fedt, fordi så kan man bare se alle trendsene, og så kommer de bare frem. For eksempel sådan noget med graphic tees, der er altså begyndt at blive helt vildt moderne. De har sindssygt mange graphic tees. Så er der t-shirts, hvor de også har delt det sindssygt godt op. Hvide t-shirts med print med striber, sorte t-shirts og sådan noget. Altså det er virkelig noget detaljer. De har den her kategori, der hedder suits, hvilket er fucking fedt. Prøv lige at overveje, hvor mange nuttede ting der er. Som sagt, på de her to hjemmesider kan størrelserne godt være lidt små i det. Så derfor vil jeg sådan foreslå, at man lige sådan køber en størrelse større i hvert fald, hvis man skal købe der indenfra. Men ellers kig i deres size guides. Det hjælper i hvert fald helt vildt meget. Tit står der også sådan, modellen bruger den her størrelse, og er så høj. Ja. Men ja, jeg håber rigtig meget, I kunne lide den her video. Jeg håber i hvert fald, I har det mega godt. Og så ses vi i min næste video. Og så vil jeg lige linke itemsene ned i beskrivelsesboksen, hvis jeg kan finde dem. Ellers i hvert fald link de to hjemmesider. Hej hej. Hvis så rent skal jeg gå mega langt. See you.